Hej og velkommen til. Mit navn det er Joachim. Jeg er træner i Dansk Golf Academy og til daglig er jeg træner i Frederikssund Golfklub. I den her video, der skal vi prøve at have fokus på vores højre ben i tilbagesvinget. I det jeg svinger tilbage her, så vil jeg rigtig gerne strække mit højre ben, bukke en lille smule i venstre. Det som der kommer til at ske en gang imellem derude, det er at vi rent faktisk bukker i højre, i stedet for at vi strækker. I det jeg bukker højre knæ, så kan jeg ikke rigtig få roteret på vejen tilbage. I kan se her, hvordan jeg ligesom sidder fast her, i stedet for at det bliver den rotation her. En øvelse til at hjælpe med at få højre ben til at strække, det kunne være, at I tog et jern ud i højre hånd, ind mellem vores ben. I det jeg prøver at svinge tilbage, jamen så trækker jeg med højre hånd. Højre knæ begynder at strække, venstre bukker. Jeg håber, den kan give jer lidt hjælp derude. Rigtig god fornøjelse. Hvis du har brug for yderligere hjælp, så skriv endelig til mig. Kalenderen den er åben, og jeg glæder mig til at se dig.